Hej, nu vil Pernille vise, hvordan ligninger foregår. Altså, når man skal regne en ligning ud, eller selv lave en ligning, så er det vigtigt at have lige vægt på begge sider af lighedstegnet. Og så, en ligning, den behøver ikke være lang, den kan også være kort. Og så, altså hvis du nu skal regne den ud, så skal du huske at gøre det så, altså når du gør noget på den ene side, så skal du huske at gøre det på den anden side, fordi ellers så kommer det slet ikke til at hænge sammen. Og lighedstegn, det fungerer som sådan en vægtholder på en måde. Altså, den adskiller tal og bogstaver, altså, så det bliver nemmere at regne ud. Og så i en ligning, så er der også et ukendt tal, man som regel man bytter den ud med x eller z eller y eller sådan noget i den stil. Og nu vil mig og Pernille lave en ligning, hvor den ene den er sådan lidt nem, og den anden den er sådan lidt sværere, hvor det også er kort og langt. Jeps. Jeg starter med en ligning, der hedder 2x lig 10. Og så kan man starte med at prøve sig frem. Altså nu kan man se, at 2 gange 1, det så ikke giver 10. Men man kan prøve måske med 2 gange 4 er lig med 8. Så kommer der til at stå 8 lig med 10. Men det gik ikke helt op. Vi prøver lige igen, så får vi bare med 5 i stedet for. Og 2 gange 5, det giver 10, så der kommer til at stå 10 lige med 10. Så den gik op. Og hvis du nu skulle have regnet den ud på en anden måde, hvis du ikke har lært den måde, så kunne du bare have sagt 10 divideret med 2, og det giver 5. Det vil sige, at x er lig med 5. Og nu skal jeg lave en, der er sådan lidt længere. 2x plus 24 lig 48. Så tager man de 2x plus 24, og så for at få de 24 over på den anden side, så tager man minus 24. Og det er altså 48. Og så fordi du har minus 24 herover, så skulle der også minus 24 herover. Og så er det 2x lig 24, fordi at nu kan du fjerne det der, fordi nu står der 24 minus 24, og det giver 0. Og så er det bare 2x er lig med 24, og så dividerer det 24 med 2, så x lig med 12, fordi 12 gange 2 er 24. Yes. Det var det.